præsenteres af Oddset. Velkommen til vores Superliga-afdeling, her hvor vi prøver at... Ja, både ved snille og ved kløgt, og i særdeleshed ved Steffen Dams fantastiske indsigt i den danske fodboldverden, og guide dig til, hvordan de forskellige hold de kommer til at blive placeret i Superligaen. Vi har gennemgået fra 4 til 12. Vi skal til at have delt noget metal ud nu, ja. Og vi starter på den laveste hylde her, Dam. Hvem vinder bronzen i den kommende sæson? Det tror jeg, at Midtjylland gør. Ja. Og det er der måske nogen, der synes er en lille bit smule overraskende, i og med de forsvarende mestre, ja. Men... Det er ud fra følgende argumenter. Først og fremmest selvfølgelig alt den her uro, der har været omkring Glenn Riddersoms stop i klubben. Der er kommet nogle ting frem om hvad hans utilfredshed, og jeg tror, han var meget populær i truppen. Så er det del nummer to, der er meget overraskende træner. Ganske kort, kan du lige prøve at sige, altså, hvad var årsagen til? Jamen, som man jo har læst det, så handler det jo om, at dels kemien i forhold til Klaus Steinlein ikke var den bedste for at sige det pænt, at han var kørt lidt ud på sidelinjen i forhold til de transfers, de skulle købe, og det var blevet overladt for meget til Benhams smart odds ting, og hvilket jeg hørte, den dybest ikke skulle være glad for, fordi det var Benham, der fandt Tim Sparv, som var en nøglefigur i deres mesterskabssæson. Men det er i hvert fald det, man hører, at det projektet begyndte at blive for lidt talent og for meget titler, jeg ved ikke, hvad man kan sige. Men, og for lidt frirum. Ja, for lidt frirum er nok et bedre ord at bruge. Så det er det er i hvert fald det, der sker, og man kan sige... De har mistet en mesterskabstræner, ja. Men hvad med truppen? Ja, bare er de jo sådan rigtigt. De har mistet Isuna, men så vigtig var han jo heller ikke. Og så har de selvfølgelig fået Kieran Hansen. Og så har de fået en Daniel Røger fra Austria-Wien. Kieran Hansen, det virker altså som det er en spændende signing. Det er en spændende signing. Men jeg står sådan lidt, jeg bliver overrasket, hvis Pione Sisto er i den klub 1. september. Ja, det er sådan en af, er han det, så kan det godt være, at måske skal justere spillet. Ja. Men det tror jeg ikke, han er. Nej, tror jeg ikke. Og ham kan også ikke bare gå ud af stat. Og spørgsmålet er, om Svirtjenko er det også. Ja. Specielt, hvis de misser noget europæisk gruppespil. Ja. Hvis de ikke kommer af det, så kunne jeg godt forestille mig, at de bliver tvunget til at sælge nogle af dem. Og så er der selvfølgelig deres valg af den nye træner. Det synes jeg er et kæmpe stort spørgsmål. Virkelig overraskende. Det var Jes Torup, som er blevet fløjet ind fra sidelinjen. Ja, en mand, havde jeg ikke set. Har, lad os bare kalde det, begrænset erfaring i Superligaen. Han har været træner for Esbjerg. Han har rykket ned, han har rykket op med dem. Ja. Og så har han været U21-træner, hvilket han har gjort meget godt. Men det er jo altså også som et udtryk for, at det er, at han har været træner på en meget stærk årgang. Ja, altså jeg kan bedst sige det på den her måde, at alle siger, at han har gjort det fantastisk med U21-landsholdet, og selvfølgelig er det da flot at blive kommet i semifinalen. Men han har bestemt også haft gode spillere. Ikke? Men ser vi spiller for spiller, så er min påstand, at vi havde i hvert fald det næstbedste hold i gruppen. Vi var bedre end både Tjekkiet og Serbien. Og det er vel ikke sådan nogen gigantpræstation. Det er jo ikke nogen gigantpræstation at blive nummer to, når man har det næstbedste hold. Nej, så møder man et hold, man bør være klart bedre inden og taber 4-1 i semifinalen. Så er jeg med på, at han kvaler os ind, men igen, det var en total badeboldpulje ud over Rusland, som ikke har haft nogen voldsomt stærk årgang. Og så er han jo svineheldig med at trække Island i den der playoff-kamp, som vi har vidt, jeg husker, endda kun klare videre med på udebanen, hvor vi spiller 0-0 hjemme og 1-1 deroppe. Så altså, det er selvfølgelig... Ja, hvor vi ovenkøber bagud 1-0, ikke? Nej, jeg mener, vi får en 1-0, så udligner de. Men okay, hvorom alting er... Ja, det er rigtig kun vildt. Men hvorom alting er... Altså, så er det heller ikke vildere, det han har lavet. Jeg synes, det var et meget, meget overraskende valg. Altså, han skal altså ind og styre en klub, som skulle spille Champions League, som er forsvarende mester, og det er ved Gud ikke en nem position at træde ind på. Det er det ikke. Så jeg var meget overrasket over, at de valgte ham. Jeg havde troet, de kiggede i retning af sådan noget Bob Bradley i Stabæk, der trods alt har været amerikansk landstræner og har prøvet nogle ting, som Jes Torup ikke har. Eller selvfølgelig Julemand. Men jeg tror, på grunden til Julemand, altså der er jo ikke kommet noget forlig i den her mindsag endnu med hans fyring dernede. Og jeg tror simpelthen, det vil koste for mange penge for Julemand, hvis han tager et job nu. For så er han tvunget til at sige hele sin løn fra, når der ikke er kommet noget forlig endnu for resten af perioden. Det er i hvert fald min læsning af situationen på, hvorfor det ikke blev ham, for ellers havde det været fuldstændig oplagt. Yberoplagt. Ja. Godt så. Men altså, de skal altså gå fra førstepladsen til tredjepladsen, og det er jo det er jo set mange gange før, at det sker. Men alligevel så har de jo formået at holde på truppen, så du tillægger altså i virkeligheden Glenn Riddersholm så stor betydning på den her trup.
At de skal falde så meget i kvaliteter? Nej, der er flere ting i det, som sagt. Jeg tror ikke på, altså det er sådan lidt implicit, jeg tror ikke på, at de kan holde deres profiler. Så det er sådan lidt, det kan jeg jo ikke vide her, men det tror jeg ikke på. Implied odds. Ja, så det er sådan del 1 i det, ikke? Ja. Del 2 er, jamen fuldstændig ligesom vi har snakket om i tidligere udsendelser med Hobro og til dels Randers, jamen så det her hold, der ligesom, altså vi så det også med OB i deres mesterskabssæson, jamen altså... Det er bare, altså det er bare svært. Og det er svært at forsvare et mesterskab, end det er at vinde. Det er det, ja. Og specielt for en, skal vi sige, en klub, som ikke har, altså, ikke har prøvet sige, det. FCK, og nu er det godt nok været et stykke tid siden Brøndby sidst har vundet, men Brøndby, da de var gode og vandt relativt ofte, jamen der havde de det at vinde DNA i klubben, og der kan man bare sige, for sådan en klub som Midtjylland, der tror jeg bare, det er svært. Det er altså noget, man skal lære. Ja, og nu er de lige pludselig jagtet hold, det havde OB også svært ved sidste år. Skulle Midtjylland kvalde ind til et europæisk gruppespil, jamen, så skal de ind på en scene, de aldrig nogensinde har været i før som klub. Ja. De har aldrig nogensinde været i hverken Europa League, eller hvis de skulle gå så godt for dem, et Champions League gruppespil. Og det vil også blive noget helt nyt og udfordrende for dem. Så, det vil koste. Så lige præcis, og... Så alt det taget i betragtning gør, at jeg tror, at vi må se Midtjylland danse ind på en tredjeplads. Og det er alt andet lige stadigvæk en fin præstation for holdet for Heden. Så vores bud det er altså, at Midtjylland de kommer til at snå bronzen i den kommende sæson. Og så har du et spil, som jeg synes lyder helt ualmindeligt interessant. Ja, det er under 65,5 point. Ja. Tror jeg nok. Ja, under 65,5 point, ja. Jeg har meget, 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 meget altså, svært. Til Midtjylland. Midtjylland skal have under 65,5 point. Ja. Jeg har meget, meget. Jeg ved godt, det selvfølgelig var over den her mesterskabssæson, men jeg har meget, meget, meget svært ved at sige, at dem krydser den grænse. Altså, jeg tror aldrig, der er noget hold, som har fået mindre end sølv ved at få 66 point. Det tror jeg aldrig er sket. Nej, det tror jeg heller ikke. Ikke hvad jeg lige kan huske af i hvert fald. Og ud fra argumenterne før, jeg tror, de kommer til at tage point på i deres europæiske eventyr, fordi klubben er... Så lidt, altså, har så lidt erfaring med det. Jeg tror, de kommer til at tabe på, at de nu er det jagende hold, i stedet for jagede hold. Eller omvendt, det er det jagtede hold, i stedet for at være det jagende hold. Og man så det jo også, at de og blev... det er jo ikke en populær klub i Jylland, altså. Nej, altså, jeg tror, med det her med... Det som alle jyske klubber hader Midtjylland. Jamen, jeg har da også sådan lidt på fornemmelsen, at både FCK og Brøndby... Altså, jeg har hørt FCK-fans, der siger, at de snart hellere vil håbe. De snart hellere vil slå Midtjylland end slå Brøndby, ikke? Altså, når man hører det, så må man sætte det som udtryk for, at så er voldsomt populær af Midtjylland heller ikke. Så jeg tror, de kommer til at møde hold, der vil dø for at slå Midtjylland. Og det skal de også bare vende sig til. Ja. Der er stadigvæk så ekstremt meget kvalitet i den trup, at selvfølgelig kommer de ikke til at falde igennem på nogen måde. Det tror jeg ikke på, men jeg ser dem. Jeg synes, det er enormt svært at se, at de skal have over. De skal have 66 eller flere point i denne sæson. Så spillet, det lyder altså, at Midtjylland de får under 66 point, og den kan du få til os. 1,67 hos danske spil, og den skal vi ikke flytte så langt ned af. Jamen, jeg siger i hvert fald også til anden. Altså, der skal også huske en anden ting i forhold til sidste sæson. Det er, at i sidste sæson havde vi en fuldstændig hjælpeløs hold i Silkeborg, og et semi-hjælpeløst hold i Vestjylland, der kun lige en kort periode blomstrede op. Og der ser jeg altså Viborg og AGF som markant stærkere hold. Ja, rigtig, rigtig gode pointe. Altså, rigtig fornuftige pointe. Og det betyder også, at det bliver sværere for Midtjylland at få de pointe. Du er så dygtig der. Nej, det ved jeg ikke. Jeg kan ikke prøve at se. Det skal folk se. Nej, men det er jo skidegod. Det er en super vigtig detalje, det er præcis det at spille. Ja, præcis. Det er det jo altså rent faktisk. Nu skal vi ikke koge mere suppe på den. Det var hvem, der fik bronzen. Vi er tilbage i morgen med, hvem vi mener, eller hvem Dam han mener, får sølvet i Superligaen i den kommende sæson. Tak for opmærksomheden. Programmet præsenteres af Odset.